Når man nu hører det der West Highland White Terrier Highland, så tænker man på Skotland. Men det er vel ikke helt tilfældigt? Nej, det er det ikke. Den stammer oprindeligt fra Skotland. Ja. Altså, når jeg tænker på Skotland, så tænker jeg altså mere på whisky. Er det noget, der er genkendeligt her? Det er ikke helt forkert, for vi har også den sorte derhjemme. Ja. Men det er ikke samme race. Nej, det er det ikke. Det er en West Highland White Terrier, og den sorte er en skotsk terrier. Ja. Hvor der er mange, der tager fejl af og tror, det er den samme. Okay, de klæder hinanden godt i hvert fald. Ja. Og du har garderet dig, at du har den begge. Ja, det har jeg. Ja, godt. Westierne er jo kendt for at kunne charmere sig fra det meste. Lad os nu se, om den også kan charmere sig igennem en labyrint. Forløbig får vi jo et charmerende indslag her, hvor Gitte lægger et duftspor ud, som hendes lille hund om et øjeblik skal følge. Ja, ja. Det skal jeg nok forsøge at sætte en stopper for. Må man forsigtigt spørge, hvordan du har tænkt dig at bære dig ad med det? Ja, det skal jeg sige det, du. Den hund skal om lidt få lov til at danse efter fars pibe her. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg er helt med. Ja, det er min opfattelse, at Chico er en meget musikalsk hund. Nu skal du bare se her, kammerat. Ved du hvad, det synes jeg faktisk var smukt. Det kunne godt udløse et ekstra kødben til Chico. Smukt? Det var ellers ikke meningen. Det var hensigten var at forsinke den. Ved at være meget tæt på udgangen efter et, synes jeg, både bevægende og dramatisk gennemløb, hvor Chico har vist sig som en udmærket danser, såvel som noget af en kaldskeptiker. Og så mangler vi bare det sidste stykke. Ja, nu er jeg spændt på, hvad dommeren vil give for den præstation. Og jeg synes, at Chico både vrede og temperament, og er aldeles fortrindelige rytmesans, samba-rytmer, vil jeg næsten kalde. 3 point til Chico. Og nu skulle vi så have Chico på plads på startbordet ude af banen. Alle er på plads, og der fik vi fløjten. Det er faktisk en lidt høj barriere at skulle over for sådan en lille hund. Kom. Spring, kom. Chico. Nej. Og der fik vi så vandet græspinden. Og spring. Spring. Godt, tunnelen. Chico. Ej, du er godt. Kom så. Kom her. Er det ikke en af den slags hunde, man kalder for en tæppetisse? Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, den er sød. Bevares, jo. Lukas. Nej! Lukas, slag løb om. Nej. Kom. Tigo. Ud. Ind.
Ja, det var godt. Nå, ja. Nu er Gitte bragt på en alvorlig prøve, kan man se. Godt for hende, hun ikke skal op i den disciplin til studentereksamen. Tico, hvem er jeg? Ja, hallo. Tico. Ja, ja, det er mig. Hvad siger de? Jamen. Jamen, ved I hvad, det kan jeg ikke hjælpe dem med. De må prøve at ringe til den der spørg dyrlægen. Nå, det har de allerede gjort. Og han siger, den skal aflives. Tico! Jamen, det er der ikke noget, jeg vil kigge. Så er der en hund mindre til at svine på fortorvet. Nu skal de høre. De kan ringe til en forening, der hedder VAPS. Det står for Vores og Aflives på Stat. Bagefter. Det aner jeg virkelig ikke, at de kan smide den i skraldebøtten. Nå, hun smækket skurørt på uforskammet kælling. Det vil man have ud af at hjælpe folk. Du må bare blive svin til kammen. Og i mellemtiden fik vi så Chico igennem at give det til banen. Jeg tror, jeg vil spille på 8-4 kødben for den glimrende præstation der, men det er jo ikke mig, der bestemmer. Det har vi folk til. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Det er mig, der bestemmer den slags ting. Jeg må nok sige, at det der med død og ulykke, det synes jeg nok er lidt for meget. Og så synes jeg nok, man skal se efter. Så vi nød Chicos arbejde og giver 3 point til Chico.